Hej, i denne video vil jeg gerne vise, hvordan man i GeoGebra kan definere et punkt og en differentiabel funktion, og også finde tangentligningen i det punkt. Og ja, det vil jeg gå i gang med her. Så hvis vi starter med GeoGebra og går ned i inputfeltet og skriver en eller anden funktion. Lad os illustrere det med fx er lig med x i anden. Det næste vi skal gøre, det er at differentiere funktionen. Den kunne vi kalde f(x). Og der er en funktion i GeoGebra, der hedder afledede. Nu skal vi have en skarp parentes, så vi skriver at f(x) er lig med afledet af f, og trykker enter. Og vi får så den differentieret til x i anden. Vi skal ikke bruge grafen for f(x), så vi klikker den væk. Det kan vi gøre heroppe. Og det vi nu skal bruge, det er et punkt x0, eller et første koordinat til et punkt x0. Så vi skriver x0, vi kan fx skrive x0 er lig med 1. Den har vi her. Og hvis jeg trykker herop, så får jeg den frem som skyder, så kan jeg rykke frem og tilbage med x0. Nu starter vi med at sætte den her ved 1. Jeg vil gerne have et punkt på grafen, og det definerer jeg hernede. Jeg kalder det store P. Og mit første koordinat, der vil jeg gerne have, at det skal være x underscore 0. Og anden koordinaten, det bliver så f af x0. Så når jeg trykker enter her, så kan vi se, at jeg har fået et punkt P på grafen. Og jeg kan trykke frem og tilbage og få det her punkt til at køre frem og tilbage på min graf. Det næste jeg skal gøre, det er at jeg skal bruge formlen for tangentligningen. Og den ser ud som følger. Y er lig med f mærke af x0 gange x minus x underscore 0 plus f af x0. Og så har jeg også fået tangentligningen frem. Og den kan jeg jo trække frem og tilbage også, som jeg vil. Så det er også en meget nem måde at finde frem til tangentligningen. Og det var sådan set det, jeg ville vise jer i denne her video. Så jeg siger tak for denne gang.